Goddag. Goddag. Jamen, vi har jo haft en formidabel dag til bådudstillingen nede i havnen. Lige, hvad er det, 22 minutter kørt ud, ikke? Jo, vi bor små 20 minutter. Ja. Ja. Og Carsport, ikke? Lækker. Endnu lækker. Tysk flatulens. Men vi har haft en formidabel dag. Det har været super fedt. Og der kommer en temmelig lang video ud af det. Jeg ved ikke, om jeg deler den op i to endnu. Nu må vi se. Sådan er det jo. Den er kørt ud, når I ser det her jo. Så sikkert noget røvel. Men vi er kommet til Timendorf fra start. Vi skal besøge Hafenblik, som vi har fundet. Og der har jeg bestilt bord inde. Det hedder faktisk OC her. Er det, hvad hedder det? Ostse. Ja. Østersøen. Så der skal vi ind og se, om vi kan få lidt god aftensmad. De har det, den kunne være rigtig. Ja. Nå. Her må jeg se, hvordan lyset det kan klare her med kameraet. Sådan er det jo. Der kom drikkelse på bordet. Ja. Og vi har fået bestilt mad. Ja. Det har vi det. Du skal have aspargessuppe. Ja. Det havde de jo på menuen. Det er jo lige sæson nu jo. Ja, det er de jo gode til her i Tyskland jo. Ja, det er nemlig. Simpelthen aspargessuppe til dig. Og ja. Så skal du have en... Snitzel eller creme. En snitzel eller creme. Det er flødesovs, det er der, ikke? Jo, champignon. Ja, champignonsovs, ja. Ja. Og jeg skal have en fiskesuppe af en. Den bliver lidt spændt, at se hvad det er. Og så en stenbider filet med noget krabbe eller andet til. Ja. Spændt på det her der. Ja, og jeg sidder med kasket på og solbriller, selvom jeg ikke er meget for det. Men jeg har solen lige heroppe. Solen kommer lige i tærten. Så ja, sådan er det jo. Så må vi tage forbehold. Sådan er det bare. Ja. Jeg beklager for solbriller og kasket. Men har det hyggeligt her? Der er det er der. Vi har fået udendørsbord. Ja. Hvad står det i Hafenblik? Ja, kan man godt kalde det, hvis man kan kigge over. Så kan man godt se, der er nogle både derovre. Ja, det er der. Der er en iskiosk derovre. Skal vi få reddet, der er en is bagefter? Selvfølgelig skal vi ned og kigge. Det skal vi. Det er da helt sikkert. Det skal ikke kun være mad. Det skal også være hygge. Og det er det jo selvfølgelig også. Jo. Men vi skal rundt og kigge. Nu er vi her. Det har været en god dag. En rigtig god dag. Ja. Det har virkelig været spændende. Det har informativt. Ja. Vi har set rigtig mange fede både, som vi absolut slet ikke har råd til. Men det er sjovt at kigge. Ja, det skal der være plads til. Ja, lille skat. Du bestilte en stor sparsuppe. Det er den også. Sindssygt skål. Den har altså grænte, den der. Ja. Og jeg har fået fiskesuppe. Hvis jeg havde fået sådan en lille en, ikke? Så er du blevet ked af det. Ved du hvad, den skal du nok køre ned, den der. Du elsker jo sparsuppe, jo. Det gør jeg. Ja. Husk i gamle dage, da vi var unge. Meget unge, det var det. Så tog vi tit på ind til Hovedbanegården, inde i København. Der havde de en DSB-kredit derinde. De havde en sindssygt god asparsuppe derinde. Så tog vi det af. Så fik vi at spise asparsuppe derinde. Det var rigtig hyggeligt. Det smagte rigtig godt, den jeg havde derinde. Det var sådan en suppebiks. Ja, det gjorde vi i gamle dage. Det er ved at være mange år siden. Jeg skal altså smage. Så prøv at smage på den. Den er god. Er det guf? Ja. Det ser også godt ud. Det gør det. Ja, det tænker jeg, den er. Jeg skal altså også lige smage på det. Det skal jeg. Fordi det er bestemt, jeg kan altså også godt lide at spare suppe. Og jeg har fået en fiskesuppe. Så der er noget fyld i, ting og sager. Og så er der lidt brød med til det. Det skal jeg da også lige prøve at smage. Det skal du. Det ser meget godt ud. Det dufter meget godt. Ja. Men der er lidt grøntsager i, jeg tænker sig. Lidt gulerødder. Og det er nok også meget varmt. Ud af varmen. Er det en god sort? Det smager fint. Ja, prøv at røde lidt rundt i det. Der kom noget fiskestykke op her. Ja, der går lige et øjeblik, før den kan spise, skal jeg se. Ja. Fine fiskestykker, der er i den her. Se lige en gang her. Det ser godt ud. Vi spiser. Ja, det gør vi. Vi spiser. Det var en god fiskesuppe. Der var godt med fiskestumper i. Eller stykker hedder det. Ikke stumper. Se noget røv. Fiskestykker.
Det var det. Det var rigtig godt. Nå, fru Lind. Så meget suppe her. Ja, der er noget at gå i gang med derovre. Ej, jeg skal da lige smage på skia. Det skal jeg da. Den er helt sikkert. Den ser god ud. Dejlig creme. Men du er glad, ikke? Ja, godt, den smager godt. Det er vi glade for. Det er vi. Hvad så, skat? Den smager godt, den her sparsuppe. Den smager rigtig godt. Jeg sidder og spiser din mad. Ja. Den var lige lidt... Om der er jo ikke... Der, altså, det er en lille... Ja, og det er en stor, det her. Og det er en stor. Ja. Altså, det er nu en forskel. Den er meget stor i forhold til den lille, ikke? Den smager godt. Ja, den smager rigtig godt. God smag inden. Ja. Har du prøvet... Har du fået nogle... Ja, jeg har været på den. Ja. Se. Ja. En stump af spars. Ja. Og nogle af dem er der lidt knas i, og nogle er helt, ja. helt hvad hedder det? Ja, den smager virkelig bløde. Godt. Nå, så er der aftensmad. Hvad nu? Vil du ikke have dine fritter? Jo, men... Du vil hellere have mine brændskartofler? Kunne du bare have spurgt om det, jo? Ja, jeg... Du kan starte med at gå i gang med at spise din schnitzel, fordi der er meget mad der. Ja, og så har du fået salat også. Ja. Som du aldrig kommer til at spise. Jo, der er er der det? Og jeg har fået stenbiderfilet med små rejer i, eller krabber, eller hvad det er. De går nok små. Ja, det er helt vildt. Ja. Nu kan jeg ikke huske, hvad den sovs hedder, men den ser god ud. Det er jo noget sinupsovs. Var det sinupsovs? Ja, synes jeg, den smager godt. Wunderbar. Skal jeg smage? Ja, prøv at smage. Og det er jo gris. Mm, det er godt noget. Nej, nej. Men de har også kalver. Det har de. Er en god sovs? Ja. Den er godt lavet. Mm. Kokken været om, så. Der er også godt med fløde i. Det er godt. Ja. Fløde godt. Det føder først i morgen. Men der er vi jo ikke alligevel, så... Nej, så har vi glemt det. Så har vi glemt det her. Ej, det ser altså godt godt ud, det her. Det gør det. Jeg glæder mig også til at smage tøflerne. Men vores mad i går, nu smager godt. Ja. Jeg håber, I har set madvideoen fra hotellet af. Vores aftensmad. Med oksekæberne. Wow. Nu er det her, det drejer sig om. Ja. Var det godt? Mm. Mm. Det er faktisk et stort stykke. Jamen, der er tre skiver der. Ja. Og så skal vi lige have lidt... Jeg har mere citron herovre. Ja, der. Den kan du bare komme herover med, fordi det kan jeg jo godt lide. Så napper vi lige en citron mere. Så! Så er den der. Nå! Det bliver lidt spændende. Og så bliver det selvfølgelig spændende, om der er nogle ben. Hvad var det, det var? Stenbiderfilet. Okay. Det er jo, det er jo den gode ende, det her. Ja. Du har hørt om stenbiderrummen, ikke? Jo, men ikke man... Nej. Ja, det dufter, som det dufter, ja. Ja, det er fisk. Det dufter af fisk. Mm. Er det godt? Det smager godt. Det ser fint ud, kødet. Det gør det også. Det har en meget krydret smag, eller hvad skal man sige? Nå. Ikke en stærk fiskesmag, ej. Men det smager... Der er god smag, det her. Ja. Det er svært ved at placere. Ja. Det er det. Det ser lækkert ud. Men det ser godt ud. Ja. Og det smager godt. Ja. Skal vi lige prøve at få nogle af de her små banditter her med her? Ja. Det er minikrabber. Ej, det er jo rejer jo, ikke? Ja, det ligner rejer. Ja. Det ligner safran, der ligger ovenpå. Ja. Det smager sgu godt, det her. Mm. Det er virkelig godt. Jeg tror, det er safran. Mm. Eller noget, der minder om det. Vi smager kartoflerne her. Tyskerne er gode til at lave brændskartofler. Ja, det er de. Ja. Nå, vi skal i gang. Ja. Nå, lille skat. Det smager godt, hva'? Det gør det. Mm. Det smager rigtig dejligt. Og det er jo også første gang, jeg får stenbiderfilet. Ja, det er. Ja, det er ikke så meget fisk, jeg får jo, fordi... Ja, vi kommer ikke på fiskerestaurant. Serena er ikke så god til fisk. Så sådan er det jo. Men en gang imellem, så ryger der noget fisk. Jeg fik for eksempel en søtunge i Hamburg for nogle år siden. Så længe på vores bryllupsdag. Og det, den kan jeg lige prøve at smide længe til, den søtunge. Det var et kilo. Den var et kilo, den søtunge. Det var helt vildt godt. Så længe de har noget andet. Ja, så kan det sagtens gå. Ja, ja. Så... Og din snit, er du glad for? Den er rigtig god. Jeg har også lige fået lov til at prøve smagen. Bestemt godt.
Og du fik mine kartofler, for ja. Du kan jo bedst lide dem her. Så jeg tog pomfritterne. Jamen det gør jeg gerne for dig. Det gør jeg. Ingen problemer. Du må gerne få bræskartoflerne. De smager godt. Ja. De smager rigtig godt. Og der er baconstykker i, og løg. Jamen, det er jo sådan en halvvejs show her. Den her skønne ting. Så når vi er færdige, så skal vi lige en tur herover gå. Der ligger nogle både hernede og ting og sager. Vi skal rundt og kigge. Og en fed bil. Det skal der også være plads til. Det skal der. Ja, vi skal spise videre. Var det det? Ja. Du kan ikke spise op? Nej, jeg kan ikke mere. Nej. Ej, du fik også en stor forret. Ja. Selvom du hjælper. Ja, sådan er det jo. Jeg har spist op. Ja. Sort op. Nej, det er faktisk din salat her. Jeg har ikke rørt mange af mine pomfritter. Nej. Dine pomfritter. Hvad nu? Ej, lav, kom du til skade? Ja, det er min hæl. Åh. Oh. Hmm. Der fik jeg jo helt kvalme. Det lyder ikke rart. Nej, det var ikke så rart. Men vi er jo færdige, så om lidt så skal vi jo gå en tur. Det skal vi. Skal vi? I går lidt rundt her snart. Ja. Og lige få maven. Ja. Eller maden. Det var god mad. Ud i maven. Det var rigtig fint mad. Det var det. Det er dejligt for fisk. Ja. Fisk er godt at så. Og du var glad for din svineschnitzel. Eller creme. Ja. Og jeg kan ikke mere. Nej. Sådan er det jo. Går nok. Ja. Jamen det var jo en gang aftensmad her på restaurant Hafenblick. Det var da godt. Det var rigtig fint. Ja, det var det. Det var det. Og ja, som vi plejer, så er det jo... står lige og fumler med det her. Aftens gade her, det blev jo 75-30. Det var det samme som i går. Var det også 75-30? Ja, for det var... Ej, 70 var det ikke. Var det 70? Ej, det ved jeg ikke. Ja, og så drikkevarer nogen. Ja, ja. Men her, 75-30. Ja. Ej, vi har også fået to forretter og... fisk, min fisk, den kostede 26 eller andet. Ja, 26,90. Ja. Ja. Så det er også. Kostede 19,90. Ja. Og en sag. Det er ikke så tit, man ser dem mere. Det var super fint. Så nu skal vi rundt og kigge lidt her. Ja. Se, hvad der er at kigge på. Det ser hyggeligt ud. Der er Lilis hus. Det er der da. Og et havneområde her. Det er da hyggeligt. Det er rigtig hyggeligt, det her. Det kan vi godt lide. Det kan vi. Ej, prøv at se flaskerne derovre. Ja, hold op. Ja. Spændende. Oh, ja. Det har været en dejlig dag. Det kan vi godt blive enige om. Kan vi ikke også? Et skønt dag. Den er ikke slutte nu. Ja. Det koster nok mange penge. Det gør det. Det er jo altid attraktivt at bo i vandet, jo. Jeg ved ikke, om kameraet det kan fange det her, men sikke dog en flot udsigt med solen, der står nede i vandet her. Det er rigtig fint. Skønt. Det var en dejlig dag. Vi skal lidt rundt og kigge. Går du efter fluerne væk? Er det strandfluerne? Ja. Ja. De er små. Ja, der er jo ikke nogen strandløver hernede jo, endnu. Det er der ikke. Men nøj, hvor er det godt vejr. Ej, det er godt, det begynder at blive lidt, ja. Lidt køligt nu. Ja, jeg måtte lige op i bilen og hente min jakke, fordi at, jeg har en frossenpind jo. Jeg er kun bygget til sol og varme, ikke til kulde, desværre. Sådan er livet. Men hvis I kan se det, lige derude under solen, det er vores hotel. Ja. Det er det, vi bor på. Og det er derovre ved firkant, kan du se den? Ja. Det er derovre, vi har været til lige derovre. Bådshow. Det er derovre bådshow, det var. Det er godt, vi kan stå og pege. Ja. Kom, lad os gå ned til vandet. Det er rigtig hyggeligt, det her. Det er det. Det er skønt. Det har været en helt fantastisk weekend. Og den er ikke slut endnu. Og så har vi jo en tilståelse jo. For jer, der kigger med så længe her. Vi glemte jo kok ved middagsbordet. Han lå faktisk med en lomme. I farten, der glemte jeg ham. Det er vi kede af. Det går nok. Det gør det. Men her er rigtig hyggeligt. Det er der altså. Og man skal jo tænke på, at tyskerne de har jo ikke særlig meget kystlinje. Ligesom vi har i Danmark jo. Så er det jo rart, at det ikke er sådan noget stenet noget. Men hvis I nogensinde kommer en tur til Flensborg, så nede i Flensborg Fjord, nede ved Vasserslæben, der ligger en helt formidabel strand. Der er virkelig lækkert noget. Det er næsten som at være sydpå. Dernede, det er der. Og det er meget børnevenligt.
Det er rigtig fedt. Nå, vi skal rundt og kigge lidt. Skal vi? Åh, ja. Det har været en skøn aften. Det har været en skøn dag. Det var god aftensmad. Okay. Det var det. Og så en lille hurtig aftensmadsvideo. Aftensmadsvideo. Fra os. Ja. Det var svært at sige. Ja, det var det. Ja, det var det faktisk. Men god mad. Ja. Det var det i hvert fald. Og der er flere videoer på vej. Så hvis I hænger på så længe, så husk at smide et like og en kommentar. Nede og husk at gå ind på Instagram. Ja, Instagram. Der er alle oplysningerne til vores ting og sager, det står nede i beskrivelsen. Det er vigtigt. Kig på vores Instagram. Det er ret vigtigt. Det er det. Har vi lavet os fortælle. Simpelthen. Ja. Kan I have en rigtig god aften. Og så tak fordi I kiggede med. Så ses vi i den næste video. Gør vi. Hej så længe. Bye bye.